Hej med jer, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Den her video, det er en snack-video, hygge-video, hvor at, jeg lige vil dele nogle ting med jer og gennemgå nogle ting og nogle tanker med jer, som jeg har haft på det sidste. Lad os starte med, hvordan går det med alt det her vægttabshalløj her. Det går rigtig godt. Jeg er rigtig glad. Jeg har en anden energi. Jeg har tabt mig 4 cm rundt om mit liv. Og også fået lidt muskelmasse bygget på, så det gør, at jeg har fået det meget bedre med mig selv. Når det så er sagt, så har jeg ikke fået det bedre med at lave YouTube. Og hvis du klikker væk nu, så er det forståeligt nok. Men hvis du er følger på den her kanal, så må du rigtig gerne høre videre. Fordi at YouTube for mig, det har gennem meget lang tid været sporadisk og svært at få til at hænge sammen og få lavet videoer og få komme på content og sådan noget og indhold. Og derfor så har jeg taget nogle beslutninger, som gør, at YouTube for mig, det stopper her i den forstand, at jeg stopper med at lave almindelige videoer. Og almindelige videoer, det er så sådan noget content, der har været på min kanal. Og det gør jeg simpelthen af den årsag, at for mig, der kan jeg se, at YouTube er ligeglad med mine videoer fuldstændig. Det er ligegyldigt, hvad jeg tagger dem med, det er ligegyldigt, hvilke titler jeg bruger, det er ligegyldigt, hvilket content jeg laver, så er det ikke nok til at nå ud på platformen længere overhovedet. Jeg ved godt, der er så mange, der tænker, jamen hvorfor gør du det ikke bare for sjov og sådan noget? Og det gør jeg også. Jeg gør det for sjov, men jeg... Når jeg laver noget indhold, så vil man selvfølgelig også gerne have det set af nogen, det er klart. Og jeg har været på YouTube så længe, så jeg kan godt se, hvor kurverne de har gået op og ned i forhold til, hvordan ens indhold det er blevet fremvist på YouTube. Og jeg gider ikke længere tænke på algoritmer og tænke på views og likes, og ikke fordi det skal ikke handle om views og likes. Det er det, man hele tiden får at vide, og det er det, man hele tiden tænker. Men jeg vil ikke have... at når jeg sætter mig ned og laver en video, så skal jeg have så meget tanke på, bliver den her video nu set? Fordi der er så mange, der har overtaget på YouTube, og det er virkelig, virkelig vanskeligt at slå igennem med noget som helst. Du skal helst lave noget sindssygt, købe noget sindssygt, rejse et sindssygt sted hen og gøre nogle fuldstændig sindssyge ting for at blive accepteret i det her YouTube community ting ude på platformen. Og det er bare ikke mig, og jeg vil ikke sidde og gå og lave noget, som ikke er mig, fordi så bliver mit indhold ikke autentisk. Og problemet er, vil du gerne lave autentisk indhold på YouTube, så er du lost, så har du allerede tabt fra starten af, fordi du kan ikke bare være dig, du kan ikke bare være autentisk og gå og lave de ting, du har lyst til. Du er nødt til at kigge på, hvad er det, der trender på YouTube, hvad er det folk, de ser, og så er du nødt til at lave det samme som alle de freaking andre på YouTube. Og det gider jeg ikke. Den tanke gider jeg ikke længere at gå med og have det træls med. Jeg har indset, at jeg, som det er nu, egner mig ikke til at lave almindelige YouTube-videoer, som kan blive set af mange. Og det gider jeg ikke spilde min tid på. Jeg gider ikke at spilde min tid på at redigere og optage og alle de her ting her. Og så er det lige gyldigt. Altså, det skal være sjovt også. Og jeg vil ikke gå med at have ondt i maven over de her ting her. Jeg har lavet YouTube rigtig længe, synes jeg selv. Flere år. Og det ved jeg også godt, der er mange andre, der har, om man skal være tålmodig, og man skal være tålmodig og vedholdende og sådan noget. Men nu kan jeg bare godt se, at det er ikke det, jeg skal. Jeg skal ikke lave de her almindelige videoer. Til gengæld, så vil jeg gerne lave noget gaming. Ja, som alle mulige andre igen. Men jeg vil gøre det på mine egen præmisser. Jeg vil optage gameplays, spille nogle spil, som jeg godt kan lide. Og kaste mig ud i den der verden, og bare hygge mig med det, og have det sjovt med det. Fordi, igen, det skal være sjovt, det skal være hyggeligt at sætte sig ned og lave noget, fordi ellers så kan dem, der kigger med, og jer, der kigger med derude, også godt mærke, at
det her, det er ikke noget, han hygger sig med. Det er bare noget, han gør, fordi at han håber på at blive set. Og det gider jeg ikke. Jeg gider ikke længere at gå og have den det håb. Fordi det håb, det er så far out, altså i den her YouTube-branche, fordi der er så mange derude, der sidder på publikummet, altså fuldstændig og aldeles. Og ja, sådan er det. Så mit næste skridt, det er at oprette en helt ny kanal. Og så tager jeg nogle spil, som jeg godt kan lide at spille. Det kan være gyserspil, det kan være Call of Duty, det kan være Battlefield, det kan være forskellige ting. Så laver jeg simpelthen nogle gameplays, hvor jeg spiller spillene og hygger mig med det. Og hvis der er nogen, der gider at se det, jamen så er der nogen, der gider at se det. Og hvis der er nogen, der ikke gør, jamen er nok, så er det bare sådan. Men jeg vil bare gerne have det dejligt med at sætte mig ned og lave noget og være glad. Og det fik jeg sagt rigtig mange gange, men det er sådan, når man lige tænker over, hvad skal man sige, og den her video ikke bliver redigeret, så bliver det autentisk, desværre. Og hvis ikke du kan lide autentiske ting, jamen så skal du bare scrolle videre på en anden video. Fordi den her video er autentisk, og det er mig, der sidder her og snakker, det er mig, der sidder her med mine tanker, og giver dem til jer derude, sorry. Det er status. Så vil jeg bare sige tak, fordi der kommer ikke flere rigtige YouTube-videoer på min kanal. Jeg ved ikke, om jeg laver min kanal om, som den er nu, til en gaming-kanal, fordi der er noget med algoritmer og sådan noget. Hvor ligger din kanal i forhold til alt muligt andet? Og den bliver bare genkendt for det, den har været. Så jeg tænker en ny kanal, og så tænker jeg at tale engelsk, fordi mit engelsk er ret godt, når jeg skal sidde og lave gameplays. Det vil jeg hellere. Der kan jeg få mere energi og mere sjov spas med. Så, kære venner, tak for det her ride. Altså, det har været fantastisk. Og jeg forventer ikke noget feedback. Hvis du har lyst til at skrive en kommentar, jamen så gør det. Jeg forventer ikke noget feedback. Kan I have det godt?